Vi vil gerne fortælle lidt om May og Mike. Og i May og Mike, der er der 4 forskellige muligheder for betydning. Den første betydning, det er sandsynlighed, eller muligheden. Og det er muligheden for, at noget sker eller ikke sker. Et eksempel på det her, det kan være, at the sun may not shine today. Og så med Mike er det, the sun might not shine today. Men glemte du ikke lige at fortælle noget vigtigt? Jo, det er rigtigt. Du skal huske, at i nutid, der, hvor man både kan bruge May og Mike, der fremstår Mike som den mest usikre i forhold til May. Nummer 2, det er en tilladelse. Men er der ikke lige en ting, som man skal være opmærksom på? Det er også rigtigt. Fordi at i den første her sandsynlighed eller mulighed, så er det vigtigt, at man også husker på, at på dansk, der bruger man ofte ordene måske eller nok, som en gengivelse af de engelske ord may og might. Godt. Så kan vi gå videre til punkt nummer 2, som er en tilladelse, som jeg sagde før. Og det er et udtryk for noget, man godt må, eller man spørger, om man gerne må. Der kan man både bruge may og Mike til at spørge om den her tilladelse, men may det bruges oftest mere som sådan dagligt præget sprog, hvor Mike det er et sådan mere formelt sprog, som det ligesom kommer til udtryk. Og et eksempel på det her, det kan være may I go to the toilet. Den tredje, det er forslag eller kritik. Og her bruger man oftest might. Og det bedste måde at forklare det her på, det er at bruge et eksempel. Så jeg kan komme med et eksempel, der hedder You might have asked before you sold my shoes. Og det er den bedste måde ligesom at forklare det her på. Det fjerde udtryk, det er et ønske, og det bruges ofte i mere formel stil. Et eksempel, det er May you both be happy. Og det er jo så et ønske til nogen om glæde. Og ja, det var det, vi havde om May og Mike. Så nu har I lært det, og glem det nu ikke.